Silas Holst og resten af ensemblet. Hey, Teenage Baltimores. Ikke skift kanal, for nu er det tid til The Courtney Collins Show. Præsenteret af Ultra Hold Hårspray. Holder håret på plads, som det så blæser en halv pelikan. Og uge efter skoletid, cirka klokken 4. Så vælger unge mennesker ind ad døren der, yeah. De skodder en smøg og flosser frakken af. Og så er det shake it, shake it, shake it, det er det, de vil have. Det er dem, der danser bedst, der giver dig byens bedste fest. Du tænder for de fjernsyn efter skoletid. Du skruer op for lyden, det skulle far og mor bare vide, yeah. Du danser rock'n'roll, det trin du gerne vil kunne. Du slider svæber over, prøver det i skabet nu. Den der kan shout and twist er klar til byens bedste fest. Samfundslag. Og en gang imellem, der holder vi også de sortesdag. Med mig og hvor kommer vi i hav, hvis der går en i Collins med det nye syre. Og til mor, så blæs nu alt om lektier, så kom i gang. Det hele føles bedre med en dans og en sang, yeah. Men er ikke matematikken gør dig distraheret? Du kan altid skrive af fra nogen i frit vejr. Hvis du er den vigtigste test, der kom til byens bedste fest.